Hej, unge Lo. Hej. Nå, du ser da lidt trist ud. Det er fordi, jeg er bange. Og fordi, hvad hvis min familie bliver syge, og jeg bliver syg? Nå, men altså, der skal man da bare have noget håndsprit på, ikke også? Så kom med hånden her. Nej. Jo, sådan der. Nej. Så. Ja, men det hjælper jo ikke, hvordan jeg har det indeni. Indeni? Nå, men så åbn munden. Nej, og så... nej. Jamen indeni? Så kommer det derind og gør det helt rent og sådan... Nej, men jeg er bange. Nå, du er bange. Åh, det kan da godt være, det ikke hjælper på det. Men så skal vi da... Så skal vi da bare gå ud og se, om vi kan finde en ny ting på skattekortet. Nå, jo. Ja. Øj, okay. Jeg går øst. Øst? Okay, men så går jeg vest. Okay, er du klar? Ja. Ja. Er du klar? Ja. Okay, værsgo. Ja, det er mærkeligt, hvor han bliver af. Ja. Åh. Oh. Hej, onkel Lo. Hej. Det her, det er Mikkel. Hej. Mikkel, nu skal I høre. Jeg har fundet den. Jeg ved, hvad vi skal gøre. Hvad har du fundet, onkel Lo? En bamse. Hvad skal vi bruge den til? Jamen, den kan man jo... den kan man jo bruge til at hænge op på væggen. Nej. Hvorfor skal man ikke gøre det? Det hjælper jo ikke på, at jeg er bange. Nå. Kunne være, at man kunne bruge bamsen til noget andet. Nå, kan man det? Hvad kan man bruge en bamse til? Til tale med. Ja. Nå. Og er der noget, man ikke kan sige til en bamse? Eller kan man sige alt? Man kan sige alt til præcis. Åh, hvor smart. Og ved I hvad? Det er faktisk det samme med Gud. Med Gud? Ja. I kan sige alt til Gud. Og ligesom I kan have en bamse med over det hele, så er Gud med over det hele. Så uanset om I er i skole, og jo, i børnehave. Ligesom Gud er med dig overalt, hvor du går. Præcis. Nå, det var det, vi lærte i går. Ja. Og hvad står der inden? Hvad står? Kan du læse det? Vær modig og stærk, nær ikke rædsel, og lad dig ikke skræmme, for Herren din Gud er med dig overalt, hvor du går. Og rædsel og skræmme. Det er lidt nogle mærkelige ord. Hvad betyder det rigtigt? Betyder det ikke at være bange? Jo. Jo. Ej, så den snakker også om at være bange. Ja. Oh. Så selvom man er bange, så kan man bare bede til Gud. Så vil Gud også gerne hjælpe os, når vi er bange? Absolut. Hvordan gør vi det? Hvordan kan han hjælpe os? Vi beder bare til ham. Det er ligesom at tale med bamsen. Nå. Så siger man bare, hej Gud, jeg er bange. Jeg er rigtig bange faktisk. Og jeg bliver ked af det, og det gør ondt i mit hjerte. Vil du hjælpe mig? Og så hjælper han? Ja. Og nogle gange går det væk, og andre gange er man stadig lidt bange. Jeg synes, det hjælper allerede. Ja. Det er faktisk meget rart at have nogen at snakke med. Ja. Men jeg er stadig lidt bange, synes jeg. Hvor er det spændende. Ej, tak Mikkel. Velbekomme. Hvor er det fedt, det var godt, komme. Du fandt den her. Ja, så jeg kunne også hjælpe. Ej, hvor er det spændende. Jeg håber virkelig, at skattekortet kan føre os til noget andet i morgen.